Og det er så det klasseværelse, der i løbet af en uges tid skal ændres til et eventyrsted. Det var sådan nogle ting. Der var lige der på de der sider, der var sådan en lang, sådan frem og tilbage fragmenteret omkring. Ja. De der. Men jeg synes virkelig, det var god. Jeg læste den også, da jeg var teenager. Og det er ikke så mange år siden. Nej, og der synes jeg også, den Det er en IT i skoler. Det er fantastisk. Mhm. Ja. Så vi ikke bagud med hans. Det var ikke streget med. Og så tror jeg godt, vi kan være med der. Ja. Og vi trækker hjem til op. Det er super flot. Han er nødvendig skævhed. Ja, Spændende ting. Havde du ikke en sort tus eller et eller andet? Og slik. Taget på fast gerne. Ja. Så prøver jeg så at gå ud af hulen. Så vi kan se, hvordan det ser ud fra den anden side af. Kan det holde, Erling? Hvor blev han af? Den er gået. Det er mange børn, der skal gå igennem her hver dag. Ja. Martin, skal vi have 92 træninger? Ja. Det er 3 meter på dag. Tager du altså ikke for lidt. Vi skal også sættes fast for noget. Men det går jeg til, det gør det der. Well. Yes, jeg vil tur til Odense. Så vi må med sammen. Så var vi gøre det. Det kan du godt sætte dem. Nej, nej. Det er ikke at lade på plads. Hæftigt,